Nu skal vi til noget nyt. Man fristes til at sige spritnyt. Ja, det kan man roligt sige. Noget, som man er begyndt på, fordi at coronaen jo gør, at vi kommer lidt tættere på hinanden. Ja, så vi skal lige byde velkommen til Clara og Laurits. Kom nærmere her. Ja, det ser dejligt ud. Ja, ser det ikke dejligt ud? Det ser rigtig godt ud. Der er lige lidt... lidt forskelligt her. Der er simpelthen håndsprit der. Tak, som byder. Fantastisk. Vil I have en omgang? Ja, jeg skal gerne tage gerne. Er det mig så faktisk... Jeg har vendet mig til det lille hej der, så jeg vil også godt. Ja, ja også det der. Nå, du laver lige den her. Og det kan det egentlig godt mærke. Men inden vi bare går op i sprit og godt humør, jeg kunne godt tænke mig lige at spørge jer to. Hvad tror I egentlig, de her to unge mennesker skal lave? Altså, nu er de rundt her, men hvad bliver deres funktion? For det er ikke bare for sjov i aften, det her. Hygiejne-kavaleri. Hygiejne-kavaleri? Ja. Hvorhen, tror jeg? En ny måde at servere på. Restauranterne. På restauranter måske. Kom med over her engang. I er ikke langt fra, vil jeg sige. Det er ikke restaurantbottler, men bottler er det i hvert fald. Velkommen til jer to, som altså var med her. I er jo hygiejnebottler, kan man vel næsten kalde. Kan I ikke lige prøve at fortælle, hvor I skal være det henne, og hvad jeres funktion helt konkret bliver? Hvad kommer I til at lave? Jo, altså vi er hygiejnebottler i Movie House i Hellerup, og vores opgaver bliver blandt andet sådan at sørge for, at der er håndsprit til gæsterne. Det er meget vigtigt for os, at gæsterne ligesom er trygge efter alt det her corona. Så i en biograf, der vil I altså stå og, skal vi sige, tilbyde hygiejne til kunderne, der kommer, eller biografgængerne. Ja. Er det noget, man bare bliver, eller får man en uddannelse altså, til det, eller hvordan? Vi snakker ligesom om, at vi har gennemgået noget træning, ikke? Ja. Altså vi har ligesom ud fra sundhedsmyndighedernes anbefalinger ligesom fået at vide og ligesom lært, hvordan vi ligesom skal agere over for gæster, og hvilke grupper må være sammen, hvor skal vi kigge efter, der skal være afstand. Hvis folk glemmer det, lige sige til dem, I skal måske lige holde noget afstand, og så i det hele taget bare skabe en rar og hyggelig atmosfære omkring gæsterne i en tid, hvor det nogle gange kan være lidt svært at have det sådan rart og hyggeligt, selvom man er mange sammen. Og lige om lidt skal vi høre fra den biografdirektør, som altså har hyret jer og sat det her i søen. Jeg kunne godt tænke mig lige at spørge, hvor tæt kommer I egentlig på? Altså nu så vi her, der bliver jo skænket lidt vin og tørret lidt af. Altså får man også afsprittet hænderne, eller? Altså selvfølgelig går vi ikke rundt på den måde sådan, og afspritter hver enkelt person, der kommer i vores biografs hænder. Men altså generelt set, så handler vores job jo bare om, at vi skal gå rundt og sørge for, at folk får det gjort, ikke? Altså, det er så vigtigt for os, at det er synligt for folk. Ja, så det er ikke altså, kun at gøre det? Nej, præcis. Men det er mere, at det er ude på toiletterne. Det er, når de kommer ind i foyeren. Det er, når de skal ind i salen. Og alle de ting. Så gør I det synligt, at folk husker på det. Ja. Det er Michael Opel, som har lavet arrangementet her. Det starter lige om et øjeblik. Og lidt tidligere på dagen spurgte vi ham faktisk om, hvorfor det lige præcis skulle være hygiejnebottler. Nu har vi her i Movie House i Hellerup et specielt DNA, hvor vi gerne vil give folk en ekstraordinær god biografoplevelse. Og derfor vil vi hellere have en bottler, der servicerer folk, frem for en politibetjent, der slår folk over fingrene. Så det er egentlig sådan udgangspunktet for, hvordan kan vi guide folk igennem biografen og få en god oplevelse. Bottleren bliver bedt om at holde øje med, at folk går den rigtige vej, at der ikke står mange mennesker i samme område og køber ind. Og i øvrigt prøver vi at lade være med at starte filmene samtidig, så filmene starter med en halv time til en times mellemrum. Ja, der bliver taget mange gode og også opfindsomme forholdsregler rundt omkring, men samtidig så er der jo også der er de kroniske syge, og der kan også bare være folk som dig, der er sådan, føler, man har en fod lidt ind i en halv risikogruppe, som stadig kan være nervøs og kan synes, det er utrygt det her med, at vi skal tage ud i biografer og museer og zoologiske haver osv. Har I nogle besøg i kikkerten, eller er I tilhører dem, der stadig er lidt nervøse for det her, hvor vi er mange sammen? Ja, det vil jeg nok sige ja til. Altså, at være nervøs? Jamen, nej, jeg tager bare forholdsregler. Ja. Simpelthen. Jeg er altså ikke nervøs, nej. Fordi jeg kan jo styre det selv. Men jeg ved ikke, om jeg vil sådan... Jo, hvis jeg så, at jeg tænker, okay, der er virkelig god plads her. Cool. Altså, hvis så vil jeg heller ikke sidde og sige, nej, jeg må hellere lade være. Hvis du vidste, der var en bottler til at spritte af osv., så kan prise kommer altid, hvor der er en bottler, ikke? Er det ikke sådan, det er? Rode løber og bottler, så er James der. Hvad tænker du om bottler-ideen her? Jeg synes, det er fantastisk, altså, og jeg elsker også
de der små idéer, der ligesom har opstået ud af den her krise af initiativer og innovation og sådan. Men det ligger nok ikke lige for mig at søge en biograf sådan, som det første. Men jeg vil sige, når det så er, så vil det virkelig være attraktivt. Og jeg sidder så og overvejer, at man egentlig sådan kan høre jer, hvis man bare sådan skal ud. Så kan man slippe på vesten, så man bare sin bottler med, som siger, sådan. En coronabottler. Åh, oh, ja, en afstandsbottler. Nå, så er man ikke stigmatiseret længere. Nej, det er noget helt andet. Det er en coronabottler. I hvert fald, så skal I have tak, fordi I kom her i studiet og afsprittet både udvortes og indvortes, kan jeg så sige. Det er jo bare også med. Og tak for.